Ja, Local News, vi er i dag kommet til Bøgerkop i fodbold her i Tistrup Stadion. Jens, hvor form er de forskellige hold? Jamen, de er i modsætning til Thyre Frank, så ved jeg godt, hvad det betyder, når du spørger, om de er i form. De er i ufattelig god form. Ja. Nogle af dem måske lidt i kageform, og andre i, noget udefinerligt. Men de er i hvert fald i god form alle sammen. De begyndte faktisk allerede at være her en time før kamp, for ligesom at have øl. Ja. Klar med opvarmningen der, og ja, så er jeg. Ja. Hvad ellers? Har du en favorithold? Det må man jo udtale sig om. Nej, okay. Så, men du forventer, der er en vinder? Det vil under alle omstændigheder, så vil vi finde ud af, at der bliver en vinder der. Og det, vi tager imod bestikkel, så det kan stadigvæk nås, hvis der er en hold, der ligger skidt placeret. Det er godt. Tak for interview. Velbekomme.